Pilo har arbejdet fuldstændig ubesværet og virtuost med oliefarven i det her billede. Han har fuldstændig behersket det medie, som oliefarven jo er, og har arbejdet meget dynamisk med farven. Nogle steder er den lagt på pastos tykt, så der opstår en reliefvirkning, og det gælder for eksempel korsskæftet og skospænderne. Andre steder er der malet mere flydende og tyndt. Han bruger også et trick, som vi kender fra andre malere, som for eksempel Rembrandt, hvor han ridser i den våde farve med penslen, så der opstår nogle andre virkninger. Det kan vi for eksempel se i kniplingerne omkring kongens håndled. Grunderingen, som er det lag, der er påført lærret, inden Pilo begyndte at male, det er sådan en typisk 1700-tals grundering, og det vil sige, at den består af to lag, hvor det underste er et rødt lag, og det øverste er sådan et musegråt lag, og det har givet ham sådan en lidt varm, neutral grundtone at arbejde på. Det er tydeligt, at ikke alle dele af motivet er malet lige meget i fokus. Typisk så er dragten og det, vi kan kalde udenomsværkerne, mere præcis skildret end for eksempel baggrunden og nogle dele af figuren. Selv kongens ansigt er sådan lidt mere bløde og udflydende malet. Og det er endnu mere typisk i hånden og armen til venstre, som er nærmest kun antydet på en skitseagtig måde. Den her differentierede måde at male på, den er noget anderledes end det, vi kan se i Jens Juels portræt af den løbende dreng.